Vi kigger frem imod et årti i bæredygtighedens tegn, hvor konsekvenserne af klimaforandringerne bliver tydelige. Befolkningens ønske om handling vokser, så vi kan se en fremtid også for de kommende generationer. Samfundets beslutningstagere kommer til at afstikke en radikalt anderledes, ansvarlig og visionær kurs for at nedbringe vores CO2-udledning. Det tror vi, og vi tror, at byggebranchen kommer til at spille en nøglerolle. Vi, der i dag er studerende, skal skabe den vilje, virkelyst og viden, der er helt nødvendig for at drive en ambitiøs grøn omstilling i samfundet. Vi vil fokusere på cirkulær økonomi og bæredygtige materialer. Og så vil vi koble vores bygninger på elnettet, så vi kan bruge energien, når vinden blæser og når solen skinner. Vi vil tænke meget mindre i beton og meget mere i træ og helt nye materialer. Vi vil integrere vores fokus på bæredygtighed i hele byggeriets værdikæde og bringe nye teknologier i spil, for at vi kan lykkes med at gøre det effektivt. Og så vil vi være kræsne, når vi skal vælge vores arbejdsgiver. Vi insisterer på at være med til at løse verdens store udfordringer. Vi vil gøre en forskel, og det vægter vi højere end løn. Vi tror på, at digitale udvikling vil ændre byggeprocessen. I det næste årti vil vi træffe beslutninger på baggrund af data, data og data. Det er vejen frem, hvis vi vil løse branchens produktivitetsudfordringer. Og det er også vejen frem, hvis vi vil måle, hvordan bygningerne påvirker vores sundhed og trivsel. I de kommende år vil projektering og simulering smelte sammen, og vi vil blive bedre til at finde de gode kompromiser mellem det tekniske og æstetiske. Avancerede 3D-visualiseringer og VR kommer til at forandre hele designfasen, som vi kender den i dag. Vi kommer til at lære af en digital tvilling. Kunstig intelligens vil overtage en stor del af regnearbejdet i byggesektoren. Ingeniørerne bliver specialister, der skal fodre computeren med forudsætninger og kvalitetssikre dens resultater. Robotter på jorden og i luften bliver vores kollegaer på byggepladserne. De kommer til at overtage meget af det tunge arbejde. De skal mure, bore, fræse og løfte, og på den måde frigøre håndværkernes tid. Nye intelligente materialer vil se dagens lys. De vil automatisk tilpasse sig deres omgivelser og hele tiden sende informationen op i skyen. Måske vil vi også begynde at dyrke vores egne økologiske byggematerialer lokalt baseret på svampe, hamp, græs eller alger. Kompositmaterialer med fantastiske egenskaber kender vi allerede fra fremstillingsindustrien. De vil i kommende år også finde vej til byggeriet, og det vil åbne op for helt nye formsprog og ingeniørkunst. Vi er den næste generation af ingeniører, og vi vil forandre. Vi griber de muligheder, teknologien giver os, og vores ambition er at bygge bedre, bygge smartere og bygge med respekt for klodens begrænsede ressourcer.